Jeg skal op og sove. Hvorhen? Ja. Du kan ikke gøre noget. Jeg er bare bror. Prøv at lad mig være fred. Hvorfor laver vi ikke en gang her? Lad os bare gå op her. Nej. Det er klogt. Lad mig nu være i fred, så. Jeg skal sove nu. Lige der. Jeg skal frem, at jeg er fucking kørt. Så bliver det... Fars. Fars hvad? faggot. Lad nu være. Jeg lægger nu til at sove, jeg skal spørge på sovemål. Jeg forsøger, jeg skal op og sove. Jeg skal op og sove i morgen. Nej. Nej, shit. Du skal spille golf. Helt stille. Jeg skal spille golf. Det er værste, jeg har lavet med lige, hvordan kan du ikke? Jeg havde ikke lavet med min næste, det var sådan. Det ved jeg, ja. Jeg havde ikke lavet med min næste, det var sådan. Jeg var så der. Nej, det er lukket det der. Det er præcis det, jeg ved. Ej, hvordan kan du lukke, Anders? Hvordan kan du lukke? Ej, hvordan kan du lukke? Jeg skal måske ikke have et... Ej, lad det for helvede. Hvordan kan han prutte så meget? Jeg skal bare lidt længe. Det er jo. Ej, det tænker mig det sammen igen. Nu falder sengen sammen igen. Lad os tænke falde sammen. Lad os sengen gå i stykker. Det er derfor, jeg ved, at jeg skal ligge her. Nej, du kan ikke ligge oppe i det vand, lad os gå i stykker. To på igen. Au. Jeg skal ikke gå derop. Okay, du skyld dig. 1, 2. Okay, om 21 minutter, så går jeg om. 21. Hvorfor lige 20? Så det er 46. Hallo! Det er 46 nu, og så er det 21. Hvorfor der er ikke så 21 minutter til Allen og Tobi. Hvad siger du? Jeg kan jo ikke lykke med det. Jeg er dejligt og helt forkølet. Virkelig det værste, den her. Lad os gå. Lad os gå op. Det er mobil, eller hvad? Det er godt, det. Det var rigtig fedt. Det var rigtig fedt. Og lige bare lige under foden, lige. Okay. Jeg skal nok gå op. Der. Sådan der. Så på hjælp lidt op. Jeg tror ikke på, at du kan finde ud af at gå op i din trappestik. Jo, jeg kan. Det kan du ikke. Altså, jeg kan det alene. Det kan du ikke stå på det hjælp. Men jeg kan det alene. Okay, det skal jeg stå på sig. Det er det bedste. Det er snakker. Fuck hjem. Jeg synes, det er cute, det her. Hallo, I var tortur, ja. Tortur-redskabet der. Lad os ikke sove. Du må godt sove over i din seng. Det er ikke min seng. Nå. Okay, jeg skal nok sove musik. Jeg kan bare give mig et glas venstre. Det er det. Ja, øl. Øl? Hvis du giver mig et glas vand en gang, så sover jeg. Så kan jeg sove. Så tror jeg, at man skal nok med noget i min ting. Hvad? Så jeg, at jeg skal nok med min ting. Du skal nok åbne din seng.
Ja, det er for sjovt. Hvad kan du åbne se, Lasse? Ja, det er for sjovt. Det er for sjovt. Ja. Okay. Op i hovedet. Nej, det er mine. Nå. Hvis jeg kan huske det der... Lidt. Sæt dig af. Jeg skal nok gå op og sove. Det kan ikke hjælpe ham, men en arm, så det lidt frem. Så er du ude, kammerat. Det bliver lidt smidt ud nogle steder fra i dag. Hvad? Gjorde du det, Lasse? Jeg kan sådan. Nej, du er simpelthen for god til at lave burger. Når så du kører i dag i byen. Hvad, et burger? Jeg skal bare I burgeren? lave burgeren. Så du kører i burgeren? Ja, hvad? Tog på for vigtigt. Jeg kan ikke sove. Det er krydderbrugs på Lasse. Lille ørne. Jeg skal bare lave burger, okay? Jeg skal bare lave burger. Nå. Bare lave 2 burger. Vi har burger med hjemme. Ej. Ja. Fuck, Det vil jeg tage med til dig. Ja, hvis du bliver god. Eller på den ting, så går med det. nej. Det var 2 på sig. Vi har helt den her blå, den er filmen der.